Og der er ingen grund til at råbe ind til dommeren, at han dømmer forkert. Spillerne hører jo, at forældre eller træner eller leder råber ind, ikke? Og lige pludselig så tror de, at de også har lov til det. Og så optrappes konflikten. Jeg er på vej nu til en uge 13-kamp piger mellem Brøndby Strand og Nykøbing. Vi er taget på tur med Lau Petersen, der er en af DBU Sjællands ca. 16 fairplay-ambassadører. Eva, ja. Cheftræner for jeg er fairplay-ambassadør, og jeg er ude for at se kampen. Lau hilser først på begge holds trænere. Jeg er på vej hen til udholdet. Lau Petersen, DBU Sjælland. Ja, jeg er fairplay-ambassadør ude for at se kampen. Ja. Og det vil sige, at jeg kommer for at se, hvordan træner, holdleder, forældre opfører, hvis der skulle opstå situationer, og det plejer specielt at være med forældrene. Ja. Så tager jeg lige fat i dem og snakker med dem og har noget materiale, jeg kan uddele til dem om, hvordan man bør opføre sig. Ja, selvfølgelig. God dag. I er forældre fra Nykøbing. Det er vi, ja. Så vil jeg have lov at præsentere mig. Jeg hedder Lau Petersen. Jeg er fairplay-ambassadør, så min interesse er jo at gøre dansk fodbold bedre. Og det er jo det, du kan være med til, når du er herude, og så sige til forældrene, jamen, hvis I lader være at råbe så meget, så bliver spillerne mere fodboldintelligente, fordi så er dem inde på banen, der skal finde ud af det. Hver ambassadør observerer mindst 10 kampe om året. Undervejs lægger Lau især mærke til forældrenes og trænernes adfærd. Lau har selv været både træner og dommer, så der foregår også en del almindelig fodboldsnak. Ja, dels har hun gjort det rigtig godt, men man kan tydeligt se, at hun foretrækker at bruge fødderne endnu. Jeg synes, det er en super god idé med de her fairplay-ambassadører. Det er jo med til at gøre pigerne mere trygge inde på banen, tænker jeg. I anden halvleg går Lau over og taler med det andet holds forældre. For mig er det ikke vigtigt, hvem der vinder. Vigtigst for mig, hvordan I opfører og hvordan I spiller. Alle skal have det sjovt. Ja. Den beslutning, som DBU har taget, den, og så de har en fair ambassadør, som går og spørger folk og samler idéerne, og går tilbage med den til DBU, og det gør noget ved det, det er kanonidé. Jeg synes, det er kanonidé. Og det bør fortsætte med den, og det skal komme flere og flere på. Det er også det, der sker. Der, heldigvis er der flere og flere, der vil være fairplay-ambassadører, så vi vokser sådan langsomt. Tak for kampen. Godt stund. Det har jo været en rar dag, fordi der har ikke været nogen episoder eller sådan noget. Og det er jo sådan, vi helst vil have det. Men vi er nødt til at tage ud til det her, fordi de få gange, hvor vi oplever episoder, der skal vi være i stand til at gribe fat i dem og sørge for, at de bliver dæmpet. Så i dag er en god dag. Rart.